Kvalifikationsløb til dansk avlsløb for 3-årige hopper kommer her. Der er starten gået til dagens fjerde løb. Indvendigt nummer 2, Jackie Wee, direkte til front, fuldt af et Jacana, der kører sig ryg. Derefter udvendigt nummer 6, Jamaica Gardenia, ned i inderbanen, også gået nummer 5, Isolde. På femte plads nummer 7, Indiana Stone, sidste hest nummer 4, Join the Joyride. Nummer 2, Jackie Wee, er i front. Nummer 6, Jamaica Gardenia, hesten, der kommer frem i anden spor, mangler et par længder frem til den førende 2, Jackie Wee. Inde bagved i inderbanen sidder altså Harpis lille søster Jacana. Vi er på vej over til de første 5, der er afviklet. Stopur står på 18,0. Ikke noget vildt tempo her på det andet kvalifikationsløb for hopper til dansk avlsløb. I føring nummer 2, Jackie Wee, halvanden længde i front til nummer 1, Jacana, udvendig nummer 6, Jamaica Gardenia. Fjerde plads nummer 5, Isolde. Femte plads nummer 7, Indiana Stone. Sidste hest nummer 4, Join the Joyride. En veltravende nummer 2, Jackie Wee, i føring. Udvendig fortsat nummer 6, Jamaica Gardenia. Jamaica Gardenia, der vandt dansk avlsløb, ikke dansk avlsløb, men auktionsløb for toåringer her på banen for hopper. Pangdangen til hængstene vandt Just Hans, og de er fortsat med i årgangens top, de to. Men det er 2 Jackie Wee, der fører på vej ud på den sidste runde. Nu tættere frem kun længde efter nummer 6, Jamaica Gardenia, inden bag ved nummer 1, Jacana. Perfekt løb til 7, Indiana Stone. Indvendig derefter nummer 5, Isolde, men det er fortsat Jackie Wee, der kan. Nummer 2, Jackie Wee, fuldt af nummer 6, Jamaica Gardenia, 1, Jacana. Sådan går de ned forbi stallene for sidste gang. Bagud har nummer 4, Join the Joyride, sat tempoet lidt ned, men ligger altså fortsat som 6. Ned ad bagsiden går den tættere frem endnu. Nummer 6, Jamaica Gardenia, til den førende nummer 2, Jackie Wee. Nu går jeg bare helt frem og sætter pres på den førende 2, Jackie Wee, ved indgangen til sidste sving. Jackie Wee kan dog fortsat udvendig 6, Jamaica Gardenia, indvendig 1, Jacana, udvendig nummer 7, Indiana Stone. Han prøver at rykke lidt her væk fra Jamaica Gardenia rundt sidste sving. Ben Svendsen og kører alt, hvad han kan. Trækker i ørehatten, har lukket det norske ned på Jackie Wee, der fortsætter i front. Nummer 6, Jamaica Gardenia, prøver at komme tilbage i anden spor. Så kommer nummer 7, Indiana Stone, her midt i opløbet. Og den kommer stærkt nu, Indiana Stone. Jackie Wee er slået udvendig, Indiana Stone, Jamaica Gardenia. Indiana Stone vinder løbet foran 6, Jamaica Gardenia. 2, Jackie Wee, 5, Isolde og 1, Jacana.